jeg må sige noget. Jeg vil være en hund nu. Det synes jeg er en god idé. Præcis hvad der er godt for dig. Frikadeller. Hundemad året rundt. Og så måske en sjældent gang en frikadelle. For man skal sørge for at leve sundt. Smadret sjov, smadret sjov. Har du forstået det nu? Jeg er så ligeglad. Nu går jeg ned og tisser på nogle Nej, mester. Nu skal du lige fortælle.